Hvorfor går han ind og siger det her lige på det her tidspunkt? Jamen det er fordi hun har sagt det her. Og så hvis han siger det med cykelstierne, så kan hun komme ind og så sige, okay, så fjerner vi topskatten. Jeg har solgt 6 af mine tæer til Amnesty International. Jeg hænker. Hitlers højre hånd. Hænker. Hej og velkommen til Cooperative Learning. Mit navn er Stine. I dag vil jeg fortælle, hvordan du kan gribe lykken, blive udødelig, få alle penge i verden, 60 kroner, altså ikke 60 kroner, men 60 kroner og 60 millioner ved at følge de her 5 lette trin. Nummer 1. Du er din egen bøssesmed. Nummer 2. Livet skal leve sidelæns, men forstås ikke. 3. Må man tage hunden med ind i himlen? Nej, det må du ikke. Der er kun adgang for de der store parsonkatter. Parsonkatten. Hvor kommer det? Ingen hund. Las 4. Nummer 4. Spis kun mandler. Og lidt vand. Lidt vand. I Canada er ræve blå. Huset er lejet ud til Bundmager Severinsen. Dagens dilemma. Tyrefælden. Føden kommer om eftermiddag, som Ernst motorvej hans gamle gang. En rigtig mand skød sig selv med et luftgevær op i det ene næsebor. Det er skidesygt. Ja. Tænk på, hvor bange man nu er til tyrefælden. Jamen, det er så flot at se elegant som en ballet. Det kunne faktisk være fedt at putte en tyr ind i en ballet. Det ville være elegant. So long. Jeg er med for samtlige platforme elektronisk. Hvorfor går hun i rødt tøj, når hun kommer der på en grøn skov?